Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis Group. Ja, mit hår ser lidt mærkeligt ud, synes I ikke? Det kan godt lide det. Tak skal jeg. Jeg skal til Lalandia i Billund, for nu har vi også en i Røde Kro, eller Rødkær, eller jeg ved det ikke. Vi har lavet en ny Lalandia. Et landsted. Og jeg var i gang med at lave Tivoli Friheden i Aarhus video lidt i dag, så det nåede jeg ikke særlig meget. Og jeg synes det jeg blev godt video, synes jeg. Jeg er ikke helt færdig med den. Jeg når ikke at lave færdig, fordi jeg skal faktisk snart afsted. Jeg var faktisk lige ude med skraldet. Og så tænkte jeg, at jeg kunne lave en video herude. Ellers så havde jeg faktisk lavet en intro, som jeg synes jeg fumlede lidt med ordene der, så jeg laver en ny. Vi skal se, at vi skal hygge os med Balder, og han skal med. Vi har lejet et hytte. Vi skal opleve, at vi skøjter, rutsjer, klatrer, spiser. Ikke svømme, for jeg sponsorerer ikke Lalandia. Så jeg må ikke tage video eller filme ind i svømmehallen. Jeg er ikke så kendt endnu, så jeg... De spørger mig ikke, om jeg vil sponsorere for Lalandia eller alt det der. Og jeg ved heller ikke, hvordan det fungerer, så det... Ja. Men, jeg kan filme det, jeg må, og og gøre, så I kan se, at jeg filmer inde i Lalandia. Sådan lidt bowling, som jeg har gjort i min tidligere video, som I godt kan se heroppe. I min gamle video med Mia. Og det har været rigtig hyggeligt. Og nu skal jeg efter, jeg ved ikke hvor mange år, det er 6 år siden jeg sidst var i Lalandia. Nu er det med Stjernen, og selvfølgelig også med vores kat, eller hendes kat, Balder. Og jeg synes, I skulle se, hvordan vi gør det også. Jeg tror ikke, det bliver så meget forskel ud, og vi skal prøve nogle ting og slappe af, holde noget ferie. Og så, ja, jeg har 2 ugers ferie, så fra i dag er det søndag. Fra søndag til onsdag holder vi Lalandia-tur, og vi skal hjem onsdag. Og så har jeg så en uge mere, hvor jeg bare er hjemme sammen med Stjernen, hvor hun har 6 ugers ferie. Godt, det ikke er mig. Jeg vil virkelig føle, at det var... Jeg bliver raskløs. Hvis jeg var hjemme så længe, så ville jeg begynde at træne igen. Det er måske også en god ting, men jeg kan ikke være hjemme så lang tid. Nå. I må også komme til sted, fordi jeg har pakket med. Min svigerfar venter nok på os, eller på mig faktisk. Jeg står bare her snart, så kom. Så er vi her. Igen. Eller ikke igen. Faktisk en gang igen. Men det er anden gang, jeg er i sådan en hytte. Og I kan huske, at jeg var sammen med Blue Man, eller Sessen, kalder man. Hun vil gerne også blive kaldt Mia. Fordi hun har ikke så meget med det der. Hun gider ikke have kalde navn og alt det der. Vi boede næsten det samme hytte som mig og Mia gjorde dengang. Det er faktisk helt man til. Det rækkehusene er identiske. Jeg kan bare ikke huske, hvad hus vi boede sidst. Men det var hyggeligt. Vi skal lige rundt og kigge lidt her. For eksempel... Jeg tror ikke, jeg filmede så meget rundt dengang. Stjernen, jeg kommer lige rundt, mens jeg filmer, hvis du ikke... Okay. Som I kan se, så har vi jo en stol her,
og rigtig fin terrasse. Rigtig, rigtig flot. Og så har vi næsten en skov herude, nærmest til nogle andre hytter derovre, som er lidt mere luksus, skal jeg sige, lige lidt større. Og vi går hele vejen rundt her. Sådan er det for affald, de smider der. Jeg ved ikke, om de er færdige med det. Det ser ikke så pænt ud, men... Og så har vi lidt en skur her. Men jeg tror ikke, det er noget, vi kan komme ind. Det er pedellen, der er under Lalandia og det. Der kan komme ind, hvis der nu er noget galt, eller... Vi har noget rengøringsmiddel herinde, tror jeg også. Og lige før man kunne kravle op på taget, og sådan lidt af hver. Så nu har vi været en lille runde. Nu skal vi ind og se igen, hvordan hytten indvendigt ser ud. Ja, ligesom på den der link, jeg lige har lagt her. Det er ment til. Ja, han kender jeg godt. Dags igen på det samme spejl, men jeg sagde, jeg har også hej sidst. Så toilettet, ligesom sidst, men selvfølgelig ikke det samme toilet. Sidste toilet, vi boede i, da vi skulle hjem, der gik de stykker. Posebenen, jeg skal lige sørge for, at jeg ikke filmer godt. Så går vi herind i gæsteværelset, som vi ikke har noget at bruge til. Rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg filmer stille og roligt, for jeg synes sidst, jeg filmede i Lalandia, jeg synes, var jeg lidt travlt med at filme. Så jeg fik ikke vist ikke hele ordentligt med. Stjernen er ikke så vild med lige at komme på video nu, og det skal man også lige acceptere. Og stuen er her. Der har vi Balders mad og seler og sofaen og pynte, og jeg tager det ganske roligt nu, for I kan se. Nogle af jer har sikkert også været med i den her tur før. Balders toilet, stole, fjernsyn. Jeg har også en PlayStation, og vi kan koble til, hvis vi vil se en film eller noget andet. Og ja, det er stuen. Rigtig fed stue. Det giver mig lidt nostalgi, dengang jeg var med Mia. Det var også hyggeligt. Så, og soveværelset. Hvis hun ikke... Nå, hvor fanden er hun? Hun er nok gået ud. Nå. Soveværelset, hvor vi skal sove, er her. Rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg har min Switch med, men den kommer nok ikke til at bruge før vi skal hjem igen, eller vi skal sove, eller andet. Og så har vi babyseng, men det skal vi ikke bruge, for Balder ikke på den måde baby. Jeg har min fine skaber, jeg har mine skjorter. Ja, så tænker jeg, det var det. Yes. Nå, nu skal vi op og se på Lalandia, i hvert fald lige gå rundt og se på de forskellige faciliteter. Og ja, og gå lidt rundt. Vi skal i hvert fald købe noget ost, for det mangler vi. Og ja, det glæder vi faktisk til. Som en skønne stjerne, som jeg holder rigtig meget af. Og faktisk, hvis jeg husker rigtigt, så boede vi nærmest i de her bygninger. De her hvide nogen. Så det er rigtig hyggeligt. Fordi det ligner faktisk de samme. Så nå, vi må hellere komme derop. Jeg skal ikke filme for meget. Så er vi kommet ind i Lalandia, og det bringer minder fra min tidligere video med Mia. Og som I godt kan se, så er vi tilbage igen. Det er et flot sted. Og vi skal købe ost, og vi skal huske at købe en... Nej, der har vi Monkey Tonky, tror jeg nok den hedder. Monkey Tonky! Og det der nede, det plejer at foregå nede i det der scene der. Monkey Tonky. Ja,
Ja. Kom så, stjerne. Ja. Nej. Det er jo kun en mere har du. Nej. Jeg tror, jeg tager nogen, der ligger lidt løs i. Godt, stjerne! Så er vi kommet hjem fra LaLandia, og i gang med at lave noget aftensmad. Det er nemt. Det skal bare et mikrobølgeovn og varmes op. Vi havde det lidt svært med at finde vej hjem. Så vi gik sådan zigzag og cirkler. Og, ja. Men vi fandt hjem. Det var det vigtigste. Og nu tror jeg bare, at jeg vil slap af, hygge med stjerner og balder og spise og gør hvad nu I har lyst til. Så I får først se næste video næste dag. Så tak for den her dag. Det kan være at vi skal ud og bade i morgen og ud og give den gas. Der er det bare afslappende. Så vi ses i morgen.